Velkommen til Tidens Badekar. Hej, mit navn er Jesper Heis Jensen. Vi har tænkt os at undersøge, om det der foregik i Urhøj Plantage er rigtigt. Ifølge vores oplysninger på internettet er det rigtigt. Men er det nu også rigtigt? Vi er nu taget på biblioteket for at undersøge, om vi kan finde nogle nye informationer om Urhøj Plantage. Jeg vil nu se, om der er nogle flere oplysninger om Urhøj Plantage. Værsgo. Vi tjekkede på børnebiblioteket Østermarken. Men der var tydeligvis ingenting. Vi har sendt vores reportere ud for at undersøge Urhøj Plantage. Ja, og vi tager til Urhøj Plantage. Og ja, det var sådan cirka lige her, hvor jeg står nu, at Farsi-gruppen modtog våben fra de engelske styrker. Og hvis man kigger på stien her, så kan man jo også tydeligt se, at det var her, hvor Farsi-gruppen gik ned. Og ja, tilbage til studiet. Men hvordan fandt du frem til det? Jamen, vi fandt frem til en Ejner Vestergaard, som var med i Farsi-gruppen i 2. verdenskrig. Men da vi tog ud og besøgte Ejner, der fandt vi kun frem til en Inger Vestergaard. Så han var desværre død. Men Inger, hun gav os et kort, og så fandt vi frem til Urhøj Plantage. Og det var lige her, som der var et stort kryds på kortet. Lige her, hvor jeg står nu. Men hvorfor gjorde de det? Jamen, det gjorde de, fordi at de havde blandt nazistiske tro. Og fordi at de havde alt, hvad de gjorde mod danskerne og alle de andre lande. Og hvornår gjorde de det? Vi gjorde det i 1942, men samtidig så blev vi nødt til at holde pauser mellem, fordi at Gestapo dræbte nogle af deres folk, så de blev nødt til at starte nye grupper op. Ja, og så må du gerne komme ind i studiet igen. Tusind tak, for der er fandme godt nok koldt herude. Ja, og der var så ikke noget at afsløre om Urhøj Plantage. Måske. Det var så alt, hvad vi havde for denne gang. Farvel.